Yes, godmorgen og god søndag. Jeg har lavet en masse små forskellige videoer, jeg skal til at uploade nu. Jeg har lige lavet en video, hvor jeg snakker om, at jeg er faktisk heldig, at jeg får YouTube-penge hver måned. Altså selvom jeg er en mindre YouTuber, så er jeg så heldig, at jeg har mere end $100 på min YouTube-konto, min AdSense-konto hver måned. Bare kom dertil, så skal jeg faktisk have over 65.000 visninger hver måned. Det er ikke fordi, der er ikke nogen, der ser mine videoer. Men da jeg lavede den video, der så jeg, at jeg var kommet op på over 6,5 millioner visninger. Det er altså bare at få lavet en YouTube-kanal, man kommer op på 6,5 millioner visninger. Det er altså ikke nemt. Så kom op, og jeg skal da nok også komme op på de 10 millioner visninger engang. Så det her er jo i den vildeste fantasi, har jeg jo ikke forestillet mig det, at min YouTube-kanal skulle have op på 10 millioner visninger. Så nej, vi skal have nogle flere visninger, hvis jeg skulle lave, at det her skal nærmest have over 10.000 visninger hver dag. Jeg har 14.300 subscriber, som er lige afsted til 14.331. Og selvfølgelig tak til jer, som har set brugt tid på at kigge på mine visninger. Men jeg har jo et mikroskopisk, meget, meget, meget mikroskopisk antal visninger i forhold til danske YouTube. Altså bare visninger på Danmark og danske YouTuber har jeg jeg har kun lidt over 4.000 visninger om dagen her. Og tak til jer, der har subscribet selvfølgelig, men lige nu op på 14.331. Men det skal jo det tæller kun, når den kommer op på 14.400, jamen så tæller den næste gang. Så jeg kunne selvfølgelig rigtig godt tænke mig at komme over 20.000 subscriber. Og også 100.000 kommer op der, så jeg kan få nogle flere subscriber. Men bare det at komme op på 50.000 subscriber i Danmark, så er man altså en kæmpe YouTube-kanal i Danmark. Så jeg bliver nok aldrig sådan en kæmpe YouTube-kanal i Danmark. Så jeg bliver nok nødt til at selvfølgelig skal satse på selvfølgelig også at vokse større Danmark som YouTuber og YouTube-kanal. Men jeg kommer nok også jeg skal til at satse på udlandet, fordi der bor altså mange flere mennesker uden for Danmark end i udlandet, end ude for Danmark. Så jeg skal også tænke på at lave noget engelsk video, jeg tog ud og rejse og sådan noget. Så ned til den franske riviere. Jeg tror lige, jeg vil gøre den video kort her.